Det danske søværn er jo et lille værn, så han har haft rimelig god føling med, hvordan tingene egentlig ser ud på det tidspunkt. Frøken Rosenbæk. Deres kongelige højde. En af Frederiks gode venner var chefen for søværnet, viceadmiral A.H. Vedel. Fortæl. Jeg har talt med alle skibschefer under fire øjne og givet dem nøjagtig instruks til, hvad de skal gøre. Og de er klar. A.H. Vedel er jo klar over, at hvis det her udvikler sig til en konfrontation mellem den danske regering og den tyske besættelsesmagt, så bliver tyskerne nødt til at gå ind og tage den danske flåde. Jeg håber selvfølgelig ikke, det kommer så vidt. Ønsker de mere kaffe? Nej tak, fru Rosenbæk. Vi klarer os. Og hvis de vil lukke døren efter dem,